Sygdom kan ramme pludseligt, og det er vigtigt at vide, at der findes et økonomisk sikkerhedsnet. Sygedagpenge er en midlertidig økonomisk hjælp fra kommunen, som du kan få, hvis du er ude af stand til at arbejde på grund af sygdom eller en skade. For at få sygedagpenge er der nogle specifikke krav, du skal opfylde. For at være berettiget skal du som hovedregel have arbejdet i et halvt år op til din sygdom og have haft mindst 240 arbejdstimer inden for de 6 måneder. Disse timer skal være fordelt med minimum 40 timer per måned i mindst 5 af månederne. Opfylder du ikke timekravet, så bare rolig. Der kan være situationer, hvor du har ret til sygedagpenge. Det gælder for eksempel, hvis du ville have haft ret til dagpenge fra A-kassen, hvis du ikke var syg, er elev, er i flexjob, eller hvis din sygdom skyldes en arbejdsskade. Hvis du arbejder som løsarbejder eller tilkaldevikar, kan det være sværere at få ret til sygedagpenge. Vi anbefaler derfor, at du kontakter os, inden du skal sygemeldes. Det er heldigvis ret lige til at komme i gang. Din arbejdsgiver eller din A-kasse giver kommunen besked om dit sygefravær. Herefter modtager du nogle skemaer via digital post, som du skal udfylde med oplysninger om din sygdom. I skemaet skal du svare på spørgsmål om, hvilken betydning din sygdom har for dit arbejde. Om du modtager eller har modtaget behandling, hvor længe du forventer, at dit fravær varer, og om der er mulighed for delvist at vende tilbage til arbejdet. Er du i arbejde, og har du været ansat i mindst 8 uger og har arbejdet mindst 74 timer, skal din arbejdsgiver udbetale sygedagpenge eller løn under sygdom i mindst de første 30 dage. Hvis du er i arbejde, afhænger beløbet, du kan få i sygedagpenge, af din løn og dit ansættelsesomfang. For at modtage den maksimale sats, skal din normale timeløn være højere end ca. 140 kroner per time, og du skal være ansat til at arbejde 37 timer om ugen. Bliver du sygemeldt, mens du er ledig og modtager dagpenge fra A-kassen, vil du få den samme sats i sygedagpenge, som du fik i dagpenge. Kommunen skal løbende følge op på din sag, og du vil blive indkaldt til et møde, inden der er gået 8 uger fra din første fraværsdag. Her vil I tale om dine muligheder for at vende tilbage til arbejdsmarkedet, og hvilken hjælp du har brug for. Har du brug for hjælp, inden der er gået 8 uger, kan du bede kommunen om en fast-track-indsats. Når du har været sygemeldt i 3 måneder, skal kommunen vurdere din arbejdsevne bredt. Det handler om at se på, hvad du kan arbejde med inden for din uddannelse og beskæftigelsesområde. Er du stadig syg efter 22 uger, skal kommunen vurdere, om dine sygedagpenge kan forlænges. Det er vigtigt, at du deltager aktivt i opfølgningen, da du ellers kan risikere at miste din ret til sygedagpenge. Vi ved, at det kan være svært at navigere i regler og paragraffer, især hvis man er syg, og derfor står vi klar til at hjælpe dig. Kontakt socialteam og få personlig rådgivning og vejledning til din konkrete situation.